Huset, det kan jo skilles ad igen, og så kan det genbruges. Derved kan man opnå et bedre CO2-regnskab. Jeg er fascineret af store konstruktioner, og det er jo især dem, hvor man skal være opmærksom på vinden. Hvad med det her bæredygtige alternativ? Det er nogle af de der små beslutninger, der faktisk slipper ringe i vandet.